Står her sammen med Michael Raklin, som herinde i parken lige har snakket med Ståle Solbakken. Og hvordan er temperaturen her inden sæsonen? Jamen lige nu er det sådan relativt lunt, der er også tag på her, og stod også og så lidt af træningen, og jeg synes det ser rigtig godt ud. Det man jo bemærker er, at en Døjlik var her i dag, han er skadet, og Fischer løb lidt rundt på sidelinjen, men det var også det Ståle snakker om, truppen er bred nok og god nok til, at vi er der, hvor vi skal være. Det her var helt klart min fornemmelse, vi er der, hvor vi skal være, ikke? Og ja, specielt i betragtning af, at som vi snakkede med ham om, at der er 16 kampe her i foråret og 36 i efteråret, så der er ikke behov for så bred en trup igen, i hvert fald ikke her på den korte bane. Og de første 6 kampe må jo sige så være, at der er 4 hjemmekampe og 2 udekampe mod nogle nemme hold. Ja, men som man sagde, vi tabte jo til Vendsyssel sidst, så det kan jo være, at vi kan få 3 point mod dem den her gang. Men det er jo også det, der springer i øjnene, ikke? At vi har OB hjemme nu, og så har vi Randers ude. Og derfra så er det hold, vi ikke forventer med i top 6. Så vores program ser jo rigtig fornuftigt ud for frem til slutspillet. Ikke? Og fra sidelinjen virkede det som om, at Ståle i hvert fald selv var relativt sikker på, at vi skulle blive mestre. Ej, det var det ikke, men jeg kom jo til at spørge ham om, hvad sker der, hvis vi ikke bliver mestre, hvis det glipper? Og det skal man så ikke spørge Ståle om, fordi at, det var ikke sådan en samtale åbner på den måde. Han tager alle de forbehold, de har, og ved måske heller ikke helt, hvor han har Midtjylland med de indkøb, de nu har gjort. Ikke? Han kender alle de der brasilianere, de har hentet hjem, kender han vel lige så dårligt, som vi andre gør. Så vi skal nok lidt længere ind i sæsonen for at være mere skråsikre. Men altså, selvfølgelig skal de hjem. Ikke? Og de brasilianere kender Midtjylland vel heller ikke selv ret beset. men hvor er du selv i forhold til troen på, at mesterskabet kommer hjem, hvor det hører til? Jamen det føler jeg mig relativt fortrøstningsfuld op. Men altså, du ved, det kan også, vi starter med at spille 2 dårlige kampe. Som sagt, 2 af de knap så nemme kampe kommer nu, så er det åbent. Jeg tror heller ikke, Midtjylland kommer ikke til at tabe særlig meget. De har jo også en relativt intakt trup, udover at de har fået 2 berømte brasilianere ind. Så det bliver tæt, men selvfølgelig er vi klart favoritter. Det kan vi jo også se på oddsene. Jeg tror, oddsene var 1,3 på os og 3 på Midtjylland. Ikke? Så det er jo folk, der ved mere om fodbold, der sætter de odds, end mig, der sætter de for de odds. Super. Tak for det. Selv tak.